Nørrebro har en større betydning for mig end andre steder, fordi det er jo de steder, hvor mine børn er blevet født. Altså Nørrebros udspringer faktisk fra den gamle fædregruppe, hvor at vi startede vores arbejde tilbage i 96-97 med en gruppe mænd, som har en anden etnisk baggrund. Og nu har vi så fået den her værsted, hvor de unge kan komme og spille computer og hænge. Det her det er drengeklubben. Godt nok, der er lidt skævt den der. Og det er så nogle billeder, som drengene fik lov til at lave selv. Her hvor vi sidder i Ravnsborgsgade, det er faktisk blevet kvalificeret som det mest farligste gade i hele Danmark. Fordi der har været mere end 13 skud i besøget. Her har vi Hamad, han bor her. Arya, Kurda, Ahmed. Og der kan man ikke sige, hvem det er. Det er Bilal. Og det er her, hvor at alle dem, som handler med hash, render rundt og du ved, sælger hash, rekrutterer og færdes. Og når de færdes herude, så betyder det, at de andre kommer efter den. Det er ikke kun ballade, men så er der den her fare med, at du kan også blive skudt ned, når det kommer og skyder. Ikke? Jeg kan ikke sige forskel på folk, om de er banderelateret, eller om de ikke er banderelateret. Ja. De skyder bare på alle dem, der er der. Præcis. Og i starten var det meget sjovt, fordi alle de andre klubber, de var sådan lidt bange, fordi vi hedder Nørrebros. Vi blev slået ned med 14-0 og 20-0. Ammo disciplin, det er ham, der står for disciplin, ikke? Onkel træning med, du ved, alt det der, det planer af, hvordan man skal angribe, og så har de bygget deres kondition op. Og så til sidst var det faktisk, efter et stykke tid, så begyndte det at vinde op. Det er jo en personlig, succes, når man kan se, at man bliver bedre i kondition, man får stærkere muskler, man bliver bedre i teknik. For os er det jo også vigtigt, at vi kan prøve at påvirke de unge, som muligvis viser tendenser til, at de er sådan nogle lidt ballade med. Jeg har ikke andet end at snakke om det der med skyderier, ekoinavirus, og den her atmosfære følte meget. Det er derfor har vi så vurderet det nu på tid for at få den ud herfra. Så vi fortsætter vores arbejde herinde, fordi vi vil ikke svigte nok, men vi vil heller ikke svigte vores børn.